Nå, drøm. Jeg skal lige sige noget. Ja. I kan se, ham, der står der, med ham med damen der. Han har jo den her muscle on, eller hvad hedder det, mundkur på. Og det er jo fordi, at han har haft alt muligt med at bide og også løbe efter hunden og bide dem og kaniner og sådan ting. Men det er jo rigtig, rigtig vigtigt, at det er, at han bliver socialiseret med andre hunde på den gode måde. Smitter sig jo lige fra og siger, hey, slap lige af med dig, du. Og det er jo godt, at han ikke reagerer tilbage, andet end at gå i leg med den anden hund. Så derfor er der aldrig noget, der er for sent. Bare fordi ting er gået galt, betyder det jo ikke, at vi behøver at put it down, hvor? Det er jo ikke, eller aflive dem. Det er jo ikke sådan, det er. De kan godt socialisere. De kan godt lære det, hvis vi gør det med de rigtige værktøjer. Og det her, det er altså en hundestrand. Altså det her er sådan en, du må faktisk ligge og gå i bad her. Eller i vandet her. Så det er en hundestrand. Det er til hundene. Og det er jo her, at han skal lære det. Han er 4 år gammel. Men har egentlig fået at vide, at det er, at han skal have den her maske på, ikke? Eller ja, muscle, hvad hedder det? Mundkurve, ikke? Lidt unfair. Han kan jo ikke få fat i den der bold. Det er ikke noget, vi går ind for. Det der med at kaste bold med alt det der. Men det er lige meget. Han kan ikke få fat i den, for han har mundkurve på. Men han skal socialisere og mærke og smage at være sammen med sin egen art. Og det er rigtig vigtigt for at komme det på plads. Så det var bare det, jeg ville sige. Det var bare at thumbs up til folk, der gør det.